God aften. Her er den 11. time. Det er den 11. september. En dag, som mange år frem vil blive husket som dagen før dagen, hvor linje 3 meddelte, at de vil stoppe. Det er selvfølgelig også den 11. september, dagen for 6 år siden, som blev startskuddet på krigen mod terror. Det markerer vi også i aften i den 11. time. Vi skal ikke tale om den gamle kommode militant islamisme. Vi skal tale om militant kommunisme i form af Blekingegadebanden. Men før vi kommer til det, så synes jeg lige, vi skal rave nogle kastanjer ud af ilden, for jeg er sikker på, at der er mange seere, mig selv medregnet, som stussede noget over gårsdagens udgave af den 11. time. Her blev der skrevet endnu et kapitel i den samtalebog, vi er i gang med at lave med filminstruktør Nicolas Winding Refn. Og man kan nok sige, at følelserne hang ude på tøjet. Lad os lige se et klip fra det. Altså min mor betyder alt for mig, ikke? Skal vi tage den, ikke? Nej. Det spørger de altid op. Jeg har aldrig prøvet at sidde med nogen, der græd. Jo, i radioen. Det var heller ikke meningen. Men jeg har aldrig prøvet det på fjernsynet, så jeg ved ikke helt, hvordan man gør. Så det må du bare bestemme. Man kan jo sige, at Pusha 2... Altså, det er bare... Fordi det er nærmest... Kender du ikke det, når de inde, når man ser tv-folk sige, skal vi tage en pause, og alligevel er de meget vilde med det, der foregår. Så vi skal bare lige finde ud af, hvordan vi gør. Jo. Er du er det, ja, det betyder ikke noget for dig? Nej. Okay, så er det bare mig, der bliver påvirket af det. En knibemelding fra en kollega på Glatis. Jeg vil nu ringe til den mand, der har ansvaret for, at det er kommet så vidt. Det er den celebre københavnske forlægger, Jacob Kvist. Der var optaget. Jeg prøver igen. Jeg kan sige, at det er Jacob Kvist og Nicolas Winding Refn, der sammen fik ideen til, at vi skulle lave den her samtalebog. Så det er ham, der har det overordnede ansvar. Ikke fordi, at vi er på en fralægger. Vi kommer ikke til at tale med manden, der har ansvaret i aften. Det må vi skyde til en kommende udsendelse. Jeg går videre til næste punkt på programmet. Alt godt her i livet ender med en musical. Den populære film Den Eneste Ene blev til en musical. Matador blev til en musical. Og jeg ved, at der er stærke kræfter i den københavnske teaterverden, der arbejder på at lave skibsreder Mads McKinney Møllers liv til en musical. Hvad bliver så den næste musical? Hvad bliver, hvad skal man sige, det næste Matador? Her den efter time vil gerne være først med det nye, så vi prøvede ligesom at tænke tanken til ende. Og så fik vi øje på Blekingegadebanden, fordi snart skyller der en syndflod af Blekingegadebande ned over Danmark. Vi har allerede fået første bind af journalist Peter Øve Knudsens to bøger om Blekingegadebanden. Og på vej er også en spillefilm om Blekingegadebanden. Så kommer der op til flere dokumentarfilm, en tv-serie. Der kommer en bog om mordet på Blekingegadebandebetjenten. Og så tænkte vi, at langt ude for enden af regnbuen, der må ligge Blekingegadebande-musicalen. Og hvorfor ikke tage soverne eller glæderne på forskud og se, hvordan det kunne tage sig ud? Det har vi forsøgt at arbejde på sammen med komponist Jakob Bopjær og Danmarks store musicalhåb Kasper Lefebvre. De har sammen med sangerinderne Elsebeth Holse Madsen og Louise Lykke Førby lavet et bud på Blekingegadebanden som musical, nærmere bestemt en scene, som har fået titlen Kønnenes Kamp,
hvor Blekingegadebandens unge leder Holger i kommunistisk arbejderkreds kommer op og toppes med bandens kvindelige medlemmer. Værsgo. Så kammerater, nu er det tid. Det røde flag bæres frem i vore strid, som mænd og brødre vi sammen står mod fascismens mørke skygge. Frihedens lys skal skinne over landet. Hvem skal kæmpe den kamp? KAK. Og hvad med os? Hvor skal vi slå til? Brede mænd er ikke klar, nu tager vi fat for socialisme og ligekår. Er det budskab, som skal spredes? Sig mig, Holger, hvordan skal kvinder nu? Lige stilling er essensen af os. KAK. Og kan styrke vores sag. Men først skal ligheden rettes ud. Kvindestemme, den skal høres. Frøken Houghton, slap af og vent til det bliver din tur. Chauvinist, leder svin, sæt dig ned. Asger Aen, hvad synes du om det, vi lige så? Jeg synes, det er utroligt flot skruet sammen, især på så kort tid. Det giver jo mindelser om Atlantis, kan man sige. Det er flot, men traditionel musicalmusik, jeg synes, det er rigtig flot. Altså, nu er du tituleret kulturcenterleder. Ja. Men grund til, at jeg spørger dig om, hvad du synes om vores bud på Blekingegadebanden som musical, er, at du har lavet en musical om Blekingegadebanden. Vi valgte jo at kalde det et musikalsk drama, og jeg har skrevet musikken, jeg har ikke skrevet manuskriptet. Men vi tænker, det må der være nogen, der altså, laver en gang, men tilbage i 96 var du så med til at lave den her musical. Så man siger, det startede nærmest med en musical om Blekingegadebanden. Jeg tror, der var lavet en bog af Anders Bodelsen, kom vist først, men det var noget af det første, ja. Det må der have været. Det, der så også gør det pikant, kan man sige, det er, at du var nævning i Blekingegade-sagen. Det var jeg, ja. Så derfor så kan jeg nu holde bilag A frem. Det er fra lørdag den 7. september 1996. Det er sandt. Blekingegadebanden forfølger ham. Nævning laver musical om justitsmordet. Politimordet. Ja. Endelig ikke justitsmordet. Nej.
Og altså, du var nævning her. Jeg var nævning i pligten. Hvad kaldte de andre nævninge dig? Ja, de kaldte mig jo Bødlen fra Valby. Jeg boede i Valby dengang. Men hvorfor Bødlen? Fordi jeg hørte til blandt de nævninge, som ville dømme hårdest i den sag. Men ellers synes jeg ikke, vi skal sige noget om... Jeg må ikke sige noget om, hvad de andre nævninge har... Nej, det er klart. ...har dømt. Men hvorfor vil du dømme dem hårdt? Det har... Dels på baggrund af de ting, de havde lavet, som var dokumenterbart. Og dels tror jeg også, at min egen politiske holdning til det hele spillede ind. Jeg var og er medlem af SF, og som sådan socialist, og jeg går der ind for, at man skal behandle alle mennesker i verden ordentligt, også mennesker i den tredje verden. Blikkengadebanden kæmpede for palæstinensernes sag. Jeg synes, palæstinenserne er et folk, der er blevet behandlet ufatteligt dårligt, af et andet folk, som er blevet behandlet ufatteligt dårligt, nemlig israelerne. Jamen, det skal vi ikke gribe op i. Nej, men det er baggrunden for det, ikke? Men der står her, at Blikkengadebanden forfølger ham. Det kom så af, da vi så havde afsagt dommene. Så forfulgte det mig jo lang tid. Jeg drømte om det om natten. Hvad drømte du? Ja, men det har jeg svært ved at huske præcis. Jeg drømte om at nogle af dem, som jeg mente kunne være i den hårde kerne, at de forfulgte mig på en eller anden måde. At de var efter dig? Ja. Men der ligger også, at du mener, at de slap for billigt? Det kan man sige, ja. For de blev ikke dømt for alle de ting, de havde gjort. Og navnlig altså politimordet. Og politimordet. Men Blikkengadebanden var også, hvad skal man sige, flettet ind i dit liv på en anden måde. Det kom så, altså hele sagen eksploderede jo på den måde, at en af bandemedlemmerne kørte galt på Birkerød Kongevej, kørte ind i en lygtepæl og kom meget, meget slemt og voldsomt til skade. Jeg blev kørt ind til Rigshospitalet, hvor min daværende kone var med til at tage imod ham, som hun var anæstesisygeplejerske. Så på den måde fik du det også ind på livet? Ja, men der vidste vi jo slet ikke, hvad det drejede sig om. Men i tiden efter dommen, der kørte du forbi den lygtepæl? Det gjorde jeg, ja. Hvad siger du der? Så er vi et par år længere frem i tiden, ikke? Så ser jeg det, at jeg arbejdede på Birkerød Musikskole dengang som klaverlærer. Og så hver dag, når jeg kørte forbi den her lygtepæl, så kunne jeg se, at i lang tid så hang der en stor plakat med billede af Blikkengadebandens medlemmer. Og så var der en, der meget arigt havde skrevet, at 12 skræmte nævninge sørger for, at disse grinende slyngler slap for billigt. Eller hvad der nu stod. Jeg kan ikke huske den præcise ordlyd. Hvad tænkte du, når du så den? Okay. Altså nogle gange så tænkte jeg, skal jeg stoppe og hive den ned? Men samtidig så gik det mig på, netop fordi jeg havde haft en holdning til det hele, men jeg kunne jo ikke gøre noget ved det. Jeg var bare en blandt 12. Men lå der en sandhed i plakaten? Det ved jeg ikke. Altså, 10 år i spjældet, det er trods alt noget. Og jeg mener ikke, man bliver bedre menneske af at sidde i fængsel. Men så altså i årene, der kommer, vi kommer ind i 90'erne, ja. Så får du ideen om at lave, og det er jo din idé at lave det til en musikdrama. Ja, det er rigtigt. Det var mig, der oprindeligt fik ideen, men jeg kan jo ikke skrive manuskripter som sådan. Jeg kan nogle gange lave noget musik. Men hvorfor får du den idé? Det er, fordi jeg ikke kunne slippe. Jeg kunne ikke slippe. Det blev ind i dig? Ja, og hele emnet var fantastisk dramatisk. Her så bilag B, manuskriptet til musicalen, ja. Liberty hedder den. Ja, og det hedder den jo, fordi Blikkengadebanden havde en café på Christianshavn og Islands Brygge, hvor den lige præcis var, som hed Liberation. Og den valgte vi så at sige, at vi kan lave en historie med udgangspunkt i en café, som vi så bare kaldte Liberty i stedet for. Det betyder det samme. Så det var sådan et af kernepunkterne i vores historie. Men kan man overhovedet lave en musical om Blikkengadebanden? Er det ikke så alvorligt, at... Jo, det er et meget alvorligt emne, og vi valgte jo at lave fuldstændig om på historien. Vi havde ikke noget politimord med. Der var en kidnapningsaffære, hvis nogen kan huske det. Ja, i Blikkengadebandesagen. I den virkelige sag, og den lavede vi så som udgangspunkt i vores sag. Og så bliver det faktisk en kvinde, der kommer til at slå den, som ikke nåede at blive kidnappet, ihjel. Hvem er så hovedpersonen? Hvem er fortælleren? Fortælleren i Blikkengadebanden, det er så ham, den umiddelbart mest dramatiske person, nemlig ham, der blev blind. Ham, som din ekskone tog imod? Ja, uden at vide, hvem han var. Mm.
Ham lader vi fortælle sin historie mange år efter, at det hele er forbi. Han er kommet ud af fængslet igen og er blevet en ældre mand. Skal faktisk mødes med sine gamle kammerater, som han ikke har set i mange, mange år, fordi deres fælles gamle guru er død, og så skal de mødes til hans begravelse. Han bliver hentet af en sygeplejerske, og til hende fortæller han så sin historie. Så er det evige problem, når man laver sådan en ting, hvordan kan man synge om dramatiske ting, alvorlige ting som det her. Vi lader ham fortælle sin historie, og når han lyver rigtig, rigtig stærkt, så kan vi godt bryde ud i sang. Så bryder han ud i sang? Ja, så kan vi lave en sang om det, han digter. For han pynter på sin historie. Men hvordan går det så? Altså, hvis vi så ligesom tager det her i hånden og siger, hvordan går det så fra idéen til, så hvad er så det næste? Så skal vi vel have musicalen finansieret, ikke? Ja, først skal vi finde nogle skuespillere. Vi har først audition, og vi skal have samlet hold musikere. Der var et 18-mands orkester, som jeg dirigerede og skulle skrive musik til. Det tog 2 år. Og så skulle vi selvfølgelig have en frygtelig masse penge til det her. Og der søgte vi så Teaterrådet om støtte og fik 250.000 kroner cirka i støtte. Hvad sker der så? Så sker der jo det, at en nuværende kulturminister, i sin tid en meget grøn... Altså Brian Mikkelsen. Brian Mikkelsen. Hvor ven, Brian? Så sig dog navnet. Ja, ja. Jeg fornærmer ham ikke ellers. Men han stiller nogle spørgsmål til Jytte Hilden, fordi der er voldsom oprør over, at vi får støtte til den her sag. Man tror, vi vil forherlige Blekingegadebanden. Det var faktisk præcis det modsatte, der var vores emne. Men han, ja, der går også rygter om, at et medlem af Blekingegadebanden er konsulent. Ja, og jeg ved ikke, hvor han har det vrøvl fra. I hvert fald var det sådan, at Jytte Hildens svar til ham, der står der så, at der er ikke skyggen af ansøgning af, at nogle af Blekingegadebandens medlemmer har fået konsulenthonorar. Men har Brian Mikkelsen og dem, der ellers på det tidspunkt reagerer negativt på projektet, har de nogen viden overhovedet om, hvad jeres musical indeholder? Overhovedet ikke. Der er aldrig nogen af dem, der har kritiseret os og truet os med bål og brand og nakkeskud og alle de andre charmerende ting, vi bliver truet med. Der er ikke nogen af dem, der nogensinde havde læst en linje i manuskriptet. Men de er vrede? De er meget vrede, fordi de tror, som sagt, at vi vil forherlige Blekingegadebanden. Og det var meget langt fra vores mål. Hvem bliver mere vrede? Ja, det gør diverse borgere og politikere. Ja, men prøv, hvis vi lige tager det. Altså, ja. Altså, i Birkerød Kommune? Ja. Politikerne? Der er nogle politikere. Mm. Uanset, jeg vil ikke nævne navne, det er også fuldstændig ligegyldigt. De blev voldsomt pikeret over det her, og troede igen, at vi ville forherlige Blekingegadebanden, og var selvfølgelig meget nervøse omkring, hvad der ville komme frem, eller hvordan vi ville udlægge teksten, fordi Jesper Egtved Hansen, som blev myrdet, betjenten, han kom fra Birkerød. Og så kan man jo godt forstå, at mennesker, som har været tæt på ham, de tror, at nu vil vi måske sværte hans minde til. Han var slet ikke med i musicalen. Vi havde intet med ham at gøre. Jeg sad med et udklip fra den gang, hvor en konservativ politiker i Birkerød, Ove C. Almine, melder ud, vil ikke se Liberty. Ja. Men hvad tænkte du så på det tidspunkt? Altså, jeg prøvede at forklare mig, via læserbreve, via breve til forskellige politikere, Ove inklusiv, om hvad vores ting handlede om, men det negligerede man, og man fik det i hvert fald vendt fuldstændig 100 grader rundt, 180 grader rundt. Men begynder du at ryste på hænderne? Det gør jeg ikke, nej, fordi når man oplever sådan en modgang, som vi gjorde, og alle de trusler, så bliver man jo også stædig og siger, at det skal de ikke have lov til at få kuglet ned. Fordi vi ved, at vi ikke gør noget, vi ikke kan være bekendt. Men Birkerød Kommune vil ikke være med til at betale til det? Nej. Selvom I søger dem? Ja, men det er jo deres valg. Det kan vi ikke gøre noget ved. Men de smækker kassen i? Ja. Hvordan mærker du ellers, at folk er vrede over det her? Jamen, jeg mærker det i og med, at vi får mange negative reaktioner. Vi får trusselsbreve, vi får opringninger på vores telefonsvarer. Der er en person, der forsøger at bryde ind i mit hus. Hvad vedkommende så vil gøre, det ved jeg ikke. Min daværende svigermor lå faktisk og sov lige inden for døren, og det var ikke særlig rart. Vores hovedrolleindehaver fik 3 gange trusler om nakkeskud på sin telefonsvarer. Hvor kommer de trusler fra? Kommer de ud fra den yderste venstrefløj eller ud fra den yderste højrefløj? Det kan jeg ikke vide. Det kan jeg ikke vide. Men hvad havde du en mavefornemmelse? Ja, ja. Det havde jeg. Okay. Det havde jeg. Men det bliver mellem dig og dig? Det bliver mellem mig og mig. Ja. Og min højre arm. Men så nærmer vi os premieren. Ja. For det bliver jo sat op.
Det bliver sat op. Vi lavede 18 forestillinger. Til premieren er der politi med. Det stod meget dramatisk i pressen. Nu har jeg genset alle de der gamle klip, og så stod, at der var politiovervågning ved premieren. Det var vist meget sparsomt. Vores lokale sheriff, han var til stede. Jeg så ikke andre betjente. Og der var ingen ballade overhovedet. Men der var tv på, og alle de store aviser var der. Men så spiller det 18 gange. Ja. Er det nogen succes? Det blev ikke nogen økonomisk succes. Der var udsolgt til premieren, ellers var der ikke udsolgt. Det var der ikke. Men anmelderne var det skal jo siges, at den i dag kendte tv-værtinde Camilla Gregersen spiller med. Hun var faktisk vores kvindelige hovedrolleindehaver, ja. Var hun god? Det synes jeg ikke, jeg skal sidde her og udtale mig om. Men hun besvimer? Ja, det var så meget dramatisk, da vi havde spillet, jeg kan ikke huske så mange, 10 forestillinger eller sådan noget. Så besvimede hun efter første akt, og jeg måtte bære hende ud til ambulancen, fordi hun var helt væk, og hun var så væk de næste 3 dage, hvor vi så havde en stand-in på. Hvordan, altså, det bliver sat op 18 gange, og så hører man jo ikke mere til det. Nej. Altså for min egen... Før vi ringede til dig? Nej, det er rigtigt. Men, ja. Men hvorfor blev det glemt? Ja, det var måske ikke godt nok, det skal jeg ikke kunne sige. Anmelderne var meget blandede. Jyllandsposten brugte den hele tiden til at kalde det en nyskabelse i dansk teater, mesterværker. Ekstrabladet var lidt mere lunken, og det var meget forskelligt. Men kritikken dengang gik vel også på, om en nævning kunne tillade sig at lave en musical ud af en sag. Men derfor det svarer lidt til, hvis der sad en og fulgte terrorsagen fra Odense og tænkte, det laver jeg en musical på. Ja, måske. Men det var derfor, vi lavede den fuldstændig om, og vi omtalte ikke nogen af de aktuelle personer ved navn, eller vi lavede fuldstændig om på historien. Vi brugte den som udgangspunkt, fordi det er en dramatisk sag. Men, altså, når du tænker tilbage på den periode i dag, også når du møder jo så op i Birkerød, altså politikere som, eller ekspolitikere, folk der var aktive dengang, snakker du med dem om det? Jeg har aldrig snakket med dem om den her sag. Og jeg vil sige, at en af dem, der var min hårdeste kritiker dengang, ham har jeg det fint med i dag. Vi har været til fodbold sammen. Vi er begge to store fodboldfans. Så jeg har ikke... Men I taler ikke om det? Vi har aldrig talt om den sag. Hvorfor ikke? Det kan jeg ikke sige. Det er jo ikke mig. Jeg har ikke noget at komme og sige undskyld for. Altså, det overleder jeg til andre. Jeg mener ikke, jeg har gjort noget forkert. Bestemt ikke. Men vil du sige, at tiden i dag er moden til en musical om Blekingegadebanden? Jamen, det kommer ind på, hvordan man skærer den. Men hvordan skal man gøre det? Jamen, det kan jeg jo ikke sige. Jeg kan sige, at det, vi lavede dengang, ville vi nok have lavet anderledes i dag, for nu er vi blevet 10 år ældre og dygtigere formentlig. Men jeg synes jo ikke, at det skal være en ny Atlantis, for eksempel. Jeg synes, det er rigtig flot, det musik, der var før. Men det er ikke sådan, min musik er. Jeg synes, man skal gå ind i substansen. Hvad handler det her om? Og så skal man lade være med at gå ind i de aktuelle, de virkelige personer. Jeg synes ikke, det er så interessant. Men inde i substansen, altså hvad handler det om? Der ligger vel også svaret på, hvorfor... Altså, det er jo hver forhold til nu, hvor det vælter ind med Blekingegadebanden. Ja. Hvad er det, der er så interessant ved Blekingegadebanden? Det er jo den der indædte fanatisme, de repræsenterer, som vi jo ser i dag i alle mulige terrorsammenhænge, terrorceller rundt omkring. Det er jo det, der er interessant. Hvordan kommer man derhen, men så alting bliver sort-hvidt? Men jeg tænker også på, at du har jo siddet og fulgt dem i retten og kigget på dem. Ja, men når, man også, altså, når jeg læser op det, så slår det jo ikke en som mennesker, der er værd at dramatisere. Altså, de virker jo ret kedelige. Det synes jeg, der på mange måder også, man kan sige. Men der er jo også dramatiske mennesker imellem. Deres holdninger og deres indgangsvinkel til tingene er da højst dramatisk. Men hvem er den mest interessante af dem? Haha. Det ved jeg ikke. Jeg synes, de er jo meget forskellige, faktisk. Vi har en kommissær, vi har en strateg, vi har en udfarende sjæl. Og... Hvem der er mest interessant, det ved jeg ikke. Men er du så blevet færdig med dem i dag? Nej. Drømmer du stadig om? Nej, det gør jeg så ikke. Okay. Det er det, jeg kommer over. Men jeg synes stadig, det er en spændende sag. Men hvornår tænkte du sidst på det? Inden jeg skulle herind. Nej. Det gjorde jeg, fordi jeg læste Peter Øvigs bog. Mm. Og den synes jeg er vældig, vældig fantastisk. Godt skrevet. Død godt skrevet. Jeg glæder mig til fortsættelsen. Den er helt utrolig god.
Og den baggrund, der var for det, den kendte jeg ikke så præcis, som jeg gør nu. Det synes jeg er god. Jeg glæder mig også til at læse og den bog, som Jørgen Moos skriver, som var efterretningsleder dengang. Den glæder mig meget til. Men du er færdig med musicals. Du har ikke lavet musicals siden? Jeg har ikke skrevet en tone siden. Overhovedet ikke? Nej. Jeg har et Beatles-orkester, jeg spiller med. Det er jeg glad for. Så du gik fra Blikindgadebanden til Beatles? Ja, det er 2 B'er. Og jeg Beatles var der også før. Nu er vi nået frem til det punkt, hvor du skal sige godnat til næste time seere. Det foregår i programmet, eller i kameraet derovre. Og det gør jeg så nu? Det gør du nu. Okay. Så vil jeg sige, at i dag er det jo den 11. september. Og det er en fantastisk dag. Det er både den mest skræmmende dag i verdenshistorien. Måske en af dem i hvert fald. Men samtidig er det også en af de bedste dage nogensinde. For i dag er det 100 år siden, Mahatma Gandhi startede sin ikke-voldelige revolution. All you need is love. Thank you.